Det er bedst, vi laver, fordi det er en siden. Det er glæde. Vi har haft mulighed for at smage over 140 øl på de 12 stande, der er rundt omkring i butikken. Danske ølentusiaster er også til stede og har deres eget bod heroppe over for maden. Og på madsiden, der har vores delikatesseafdeling tilberedt lidt braserede svinekæber med rodfrugter og bagt kartoffelmos med persille og glaseret rødløg. Senere på aftenen, så stiller slagteren op hernede med en stand, hvor han vil stå med nogle forskellige slags bøffer. Alle de øl, I smager her i aften, og bøfferne kan købes fra kl. 21, hvor vi åbner kassen deroppe. Nede i Solrød, en gammel landsby, laver primært øl af belgisk inspiration, men der er ret mange forskellige afarter. Små mængder, 180 liter ad gangen. Jeg hedder Brian, og jeg har ansvar for specialøl her i min nye køge. Vi er samlet her i dag til vores helt store ølsmagning, som vi har hvert år i februar måned, hvor der kommer 270 gæster og smager på alt vores forskellige øl. Vi har pt. Over 300 forskellige specialøl i vores sortiment, både danske og udenlandske. Og det er noget, vi har opbygget igennem en længere årrække. Det samme med de her arrangementer, som vi har holdt i over 20 år nu. Vi har forsøgt gennem tiderne at samarbejde rigtig meget med de danske ølentusiaster, som har en utrolig arbejdsom lokalforening her i Køge. Og det hjælper os rigtig meget til at nå ud til både kunder, og ølentusiasterne har også nemmere ved at komme i kontakt med nye potentielle medlemmer. Jeg hedder Gert, jeg er formand for ølentusiasterne her, og vi er jo en forening på 420 medlemmer, som er ret meget af en by af køgestørrelse. Når vi er med i aften, så er det selvfølgelig for at bakke op om Brians indsats, og vi vil også gerne score et par medlemmer ved samme lejlighed. Vi har været rigtig glade for dit samarbejde, og du er jo kapaciteten her på egnen, når man skal spørge til øl. Så det tror vi meget på kommer til at fortsætte fremover. Ja. Skal vi markere en gang? Det synes jeg. Skål, Gert. Skål. Skål. For Roskilde. Ja. Og hvad kendetegner dine øl, eller jeres øl? Der er brugt de råvarer til at lave en god øl. Ja. I lavet med kærlighed. Ja. Ja. Jeg kan hjælpe dig. Du har før. Kan vi lige prøve det vise? Ja. Og det svarer 25 til en røgmaks. Og der er nede til en gulven. Hvis ikke jeg har, så har den ikke 4 måneder på røgmaks. Så det er lige så med faden. Ja, det er jo sådan, det er ikke mange gange, der skal. Men